Når nu du går i gang med et maleri, er det så en historie, du har fundet på, eller har historien fundet dig? Jamen det er jo det særlige her, at historien kender jeg faktisk overhovedet ikke. Og hele magien i hele billedprocessen, når jeg arbejder, og det har faktisk altid været gennem 20 år nu, har været, at den historie, som jeg får lavet i det her billede her, rent faktisk fortæller noget om, hvad der sker i morgen. Ja. Det er lidt tricky, fordi at kunne jeg tyde det, mens jeg lavede det, så var jeg en profet, ikke? Så var det fint. Men det kan jeg bare ikke. Så jeg sidder faktisk og laver noget, som jeg ikke ved, hvad er. Jeg arbejder ud fra en intuition, jeg arbejder ud fra, hvad trækker mig lige nu humørmæssigt, farvemæssigt og tematisk. Og det hele svinger lidt, men jeg er meget klassisk dannet som sådan, så jeg laver min komposition og mine ganske klare overvejelser over, hvordan billedet skal udformes. Men jeg har masservis af tegninger, som nogle af dem er meget gamle ovenkøbet, kan være godt være både 10 og 15 år gamle, som jeg aldrig har brugt, som jeg har lagt frem. Andre tegninger er helt nye, som jeg lige har tegnet, og de hænger åbenbart sammen med noget, der er sket tidligere i mit liv, som jeg så kan lægge sammen, og så forstørrer jeg op eller ned, og får tingene til at passe sammen i samme billede, fra samme synsvinkel og samme størrelse, rimeligvis perspektivisk. Men hvad det lige præcis går ud på, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg bearbejder billedet igen og igen. Tegningen bearbejder jeg faktisk meget længe, indtil den er på plads i en færdig klade, som er samme størrelse som, hvis man tager et billede her, har jeg altså et stykke papir, der er fuldstændig samme størrelse som maleriet her, og det overfører jeg ganske slavisk med kul på bagsiden af papiret og kører det over. Okay. Det er faktisk det, man kan se stadigvæk i de sorte konturer, der kører rundt om hver figur. Det er den tegning i virkeligheden, som jeg har tegnet først. Og den holder hele vejen igennem billedet faktisk. Det er meget sjældent, at der er noget, der bliver malet over. Også fordi, at det får så tykke teksturer, så det kan ikke fjernes. Altså figurerne står næsten som var det skåret i træ, og skal bemales bagefter. Og jeg kan ikke se, hvad jeg har gang i. Jeg aner ikke, hvad jeg pokker der laver. Men så vil skæbne som regel det, at dagen efter, eller et par dage, eller en måned efter, overgår samme hændelse i overført betydning mere eller mindre mig. Og det er jo skæbnesvanger. Det giver en vis angst faktisk i billedet i, at bare det, jeg skulle lave et billede, fordi hvad er det nu, der sker med lille mig, når jeg sidder og laver de her ting her. Så hvad jeg lige laver, hvilke overvejelser det lige har gjort mig, det er svævende. Ligesom en abstrakt maler, der siger, jeg har en rød fornemmelse, og så laver jeg et kæmpe stort rødt billede, og så er det det. Der går jeg så videre, der er jeg nødt til at gøre det konkret. Jeg laver konkrete figurer ud af det, der måske var en rød fornemmelse. Men det vil sige, at når du går i gang med et maleri, så laver du det i virkeligheden ikke færdigt lige med det samme. Men det får lov at stå, mens det går ind i dig, sådan at du kan få nogle nye fornemmelser og lave det færdigt på. Nej. Er det sådan? Nej. Tværtimod, jeg bearbejder, altså arbejder med det hver eneste dag. Okay. Og det er altså 8 timers arbejdsdag, jeg har hver dag på det. Og det tager lige 1,5 til 2 måneder at lave sådan et billede med 8 timer om dagen, ikke? Ja. Jeg skal frem til en æstetisk fortællelse, altså det hvor billedet melder tilbage og siger, der er ikke flere muligheder tilbage, altså gør du mere, så bliver det sort. Så derfor billedet har sine egne processer, hvor det på et tidspunkt bare er færdigt. Og så står der færdigt billede og griner af mig. Og så kan jeg så gå og tænke over, okay, hvad betyder så det? Og det viser sig så senere hen i livet. Og desværre har jeg på godt og ondt malet mange rigtig grusomme billeder. Okay. Hvilket der stort set har betydet, at jeg har haft det rigtig skidt. Så derfor er jeg begyndt nu at arbejde med et nyt fænomen, som jeg har taget op i Berlin på en udstilling dernede, som jeg kalder for Ich möchte so gern froh sein, aber tief, hvilket jo stort set er en slags ønskebillede, ikke Wunschbilder. Jeg har nu tænkt en tanke, hvis man nu poder billederne lidt i en retning, altså hvis man maler 1 million, så kan jeg få den i morgen. Men sådan er det heller ikke. Men hvis jeg i det mindste prøver på at tænke positivt, ikke? Altså positiv vibration, det er sådan lidt, vi er derude og sige, at vi skal have en bedre karma, vi må hellere
tænke positivt, man prøver at lægge en positiv strømning ind i billedet. Det kan være, at mit liv virkelig trækkes efter. Okay. Og det har jeg gjort senest i det sidste billede, jeg malede, som hænger over i hjørnet derovre. Som jo ganske enkelt bare forestiller to mennesker, der omfavner hinanden i en herskabslejlighed, hvor væggene er røde, og loftet har en ildrød, nærmest abstrakt figur, som skal illustrere en lidenskab, at lidenskab og lidelse, og alting fører sammen lidt, og man står der med sin eneste ene. Det må dog være lykkeligt. Bare det ender sådan, ikke? Ja. Men lige netop det billede, det er jo også et eksempel på det, du snakker om før, at du tager en gammel tegning, og så får du en ny idé, som du lægger ind i den, ikke? Ja, lige præcis. Faktisk er det en gammel tegning. Væggen er pilhammerende skæve i billedet, ganske bevidst. Har jeg lavet et frøperspektiv, altså hvor beskueren faktisk ligger ned og ser billedet opad. Og de to figurer er så også meget store i rummet, netop af samme årsag, at man ser dem nedefra, ikke? Så det var faktisk en tegning fra 1992, tror jeg, til min kone dengang, hvor jeg kaldte tegningen for "Giv mig 10 år, Lille", fordi jeg synes, det var træt til male, ikke? Så jeg giv mig 10 år til at male, så skal du bare se. Det er 2020 eller mere. Men det, og så fører sammen med en ny tegning, som jeg slet ikke har tegnet. De to mennesker står og omfavner hinanden. Det er jo så en ny tegning, der er sat ind i billedet der. Ja. Nu sagde du også lige, inden vi gik på her, at det der med figurerne, det er jo så noget, der skal være der. Det skal der være på et maleri, men i virkeligheden er det farverne, der er det vigtigste for dig. Kunne du sige lidt om, hvordan du vælger farverne, eller hvordan farverne vælger dig? Hvad det nu er, der foregår? Ja, det er nemlig det er faktisk det, der er lidt spændende med mig, fordi vi kan alle sammen tegne, vi kan alle sammen lave en figur. Det er ikke noget problem at lave figurer. Når den er lavet, så er det sådan set bare en god undskyldning for egentlig at begynde at male. Altså, jeg skælder meget mellem, der er forskel mellem billeder og maleri. Kæmpe forskel. To vidt forskellige ting. Så derfor maleriet lever i farven og opbygning af billeder og teksturer og det første er det virkelig begynder, så figuren bliver en anelse ligegyldig undervejs. Men jeg arbejder ud fra det, som Tom Jørgensen fra Kunstavisen har kaldt for den venetianske skole. Og det var noget, der foregik i 1600-tallet i Italien. Og rent faktisk gik ud på, at man udelukkende bruger primærfarverne og sekundærfarverne. Jeg bygger så billedet op således, at billedet er først hvidt, kun hvidt, bare med teksturerne, så det er faktisk, der står egentlig som tegning. Jeg overfører tegningen, og så bygger jeg teksturerne op, altså det vil sige fede lag er kun hvid. Og uden på den, kun hvid, efter det, så smider jeg den hvide væk. Så eksisterer den ikke mere i min palet. Okay. Så har jeg kun farver tilbage. De er 3 primære farver og de 3 sekundære farver. Der er ikke noget tertiærfarver, det vil sige, der er ingen brune, der er ingen sorte, der er ikke noget, der er ikke noget smuds i billedet. Der er kun rene farver. Og så bygger jeg op i gennemsigtige lag, helt ultra tynde, det kalder man for lasur. Tynde lag oven på hinanden. Så hvis jeg vil have en grøn for eksempel, så vil det være meget typisk at starte med at male blå, og så male et lag gul henover, og slambam sådan grøn. Ja. Og så er den ovenikøbet næsten neongrøn, simpelthen næsten for meget. Så derfor ligger jeg et tyndt lag rødt henover, og så knækker jeg den grønne lidt. Men så bliver den også over i jordfarven, og bliver det for meget, så kan den få lidt mere blå, eller måske også rent grøn, kan det simpelthen også tage, hvis det skal være. Men jeg bruger de der primære og sekundære farver. Ja. Og det er altså mange lag, det er rigtig mange lag, vi taler om. Det er, vi er helt op og snakke 20, 30, nogle gange mere lag uden på hinanden i rene farver. Af den simpelthen bedste kvalitet, det kræver virkelig, det stiller meget, meget store krav til farvekvaliteten, til pigmentkvaliteten, for at man kan lave det nummer der. Og hver lag bliver mørkere, det skal man lige huske. For hver lag, der bliver billedet lige en mørkere, dybere, kan man sige. Ja, okay. Men det er jo rene farver, så det bliver ikke sådan sort, men det bliver bare dybere. Og der gør jeg så det, når det bliver for dybt, tager jeg en skalpel og skraber noget farve af. Så jeg tager ikke en hvid og maler op og siger, det er sørmørkt, den maler vi lige med hvidt. Nej, for den hvide eksisterer ikke, den ligger der jo. Ja, den er helt inde bagved. Ja, den graver jeg så frem med en skalpel. Og så kan jeg så bygge ovenpå igen med flere gennemsigtige lag.
Og går det hele galt, for det gør det også en gang imellem, så er jeg nødt til at male hele figuren hvid og starte fuldstændig forfra. Okay. Og det vil sige, at det er lige et par ugers arbejde for at komme tilbage igen. Så det er, og på et eller andet tidspunkt, der kan billedet ikke bære mere i lys og skyggesammensætning, balancen, for at den er der, og farverne passer sammen osv., så stopper det der. Så er billedet færdigt. Det vil sige, at billedet siger til mig, at nu holder jeg ikke til mere. Okay. Så stopper vi der. Hvis det er sådan, at det hele tiden er historien, der finder dig, det er farverne, der finder dig, det er billedet, der fortæller, hvornår det er færdigt, hvilken indflydelse har du så i virkeligheden på dine billeder? Godt spørgsmål. Ja, jeg synes, jeg knokler hver eneste dag med det, så jeg burde have en del indflydelse. Altså, det bærer jo præg af, ens farvevalg er, i min verden i hvert fald, altid subjektiv. Jeg forholder mig ikke til virkeligheden, jeg forholder mig ikke til, hvordan farver ser ud. Så jeg er ligeglad med, at alle herskabslejligheder er malet hvide på væggene. Min herskabslejlighed, den er knaldhamrende rød, ikke? Fordi vi er lidenskabelige over. Ja. Så det er følelsesbetonede farver, jeg lægger ind. Jeg vælger, at jeg vil have nogle effekter i den her, hvor der er nogle komplementære poler, der spiller til hinanden, som giver max spænding i billedet. Ja, det der billede med de to søstre er vel også et eksempel på, hvor du bruger den blå, som er ret dominerende, og så efterårsfarverne, ikke? Ja, det er præcis. Jeg vil have, de går jo i deres eget efterår. Og derfor bliver tingene, altså efterårsfarverne, altså lidt orange, brunlige i det. Og skal have noget, der kan modspille det, så må jeg blive nødt til at tage en blå på den her tid af dagen, hvor de går, de her to søstre. Så de skal have en knaldhamrende blå baggrund, ikke? Men lagene er faktisk så tynde, at det sidste lag farve, der ligger på billedet, er kørt over hele øverste parti, og det var blåt. Så det vil sige, at de orange blade, de står der stadig, men det sidste lag, det var faktisk blåt. Okay. Så tynde er farvelagene, altså man næsten ikke kan se dem, men de skubber lige balancen lidt, og skubber lige tonerne lidt, og kommer lige lidt mere i nærheden af noget, der bliver mere og mere koncentreret. Men tilbage til din indflydelse på billedet. Hvor blev den af? Jamen, den er der jo i med, at jeg sidder med nogle subjektive farvevalg, og så sidder jeg med en viden om, hvordan spillet fungerer med farverne. Hvordan får jeg den her følelse frem i farver og i toner. Så det er mig, der vælger. Ja, okay. Ud fra, hvad jeg synes. Ja, og når billedet fortæller dig, at nu er det færdigt, så er du enig med billedet, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Altså, hver billede er nederlag, ikke? Sådan har det været til. Og det er jo snart det værste, at altså, når jeg er færdig med billedet, så har jeg været på det i et par måneder, så skal det bare væk. Og det skal langt væk. Fordi jeg altid ødelægger det ganske simpelthen. Jeg har ødelagt mange billeder, som kan næsten ikke bære det her knokle på 2 måneder, og så var det en fiasko alligevel, ikke? Og så væk med lortet. Men når jeg så ser det senere, når der er altså, endda mange billeder, som jeg har ødelagt, som jeg har nået at fotografere, inden jeg nåede at ødelægge dem, ser jeg igen, og så tager jeg mig til hovedet. Hvorfor? Ja, det skulle du ikke have gjort. Hvorfor vil jeg det? Ja. Ikke? Men det er fordi, så er det subjektivt for tæt på. Så når jeg slutter med et billede, er det subjektivt helt tæt på, og skal langt væk. Fordi ellers så ødelægger det. Okay. Når nu billedet er færdigt, så for eksempel det her, der står foran os, hvad er det så for en historie, billedet fortæller dem, der står herude og kigger på det? Har du en mening med det? Som regel er det jo, det må jo være logisk, at når man arbejder som sådan, at billedet kommer til en, så er det aldrig særlig langt fra en selv, det man arbejder med. Men altså, de er alle sammen selvportrætter på en eller anden måde. Det vil det altid være. Men hvert enkelt billede fortæller faktisk noget om, hvor jeg er på vej hen. Og det vil sige, det er jo sådan set min egen livshistorie, jeg har fortalt her. Okay. Men jeg har bare ikke bygget den på erindringen som sådan, så det er ikke noget familiefotoalbum, hvor vi skal se erindringens spil her. Ja. Jeg bygger på fornemmelsen af, hvor jeg står henne i det her hul om hejl, som vi kalder for liv. I starten snakkede du om, at du sådan kombinerer forskellige tegninger, som kan være både nye og gamle og sådan noget. Hvad er det her billede komponeret af, for eksempel? Det er jo komponeret af egentlig ret mange ting. Vi er nødt til at vende med lidt om. Ja. Det hedder fangerkort. Punkt 1. Ja.
Og jamen, hvad pokker sætter mig i gang med at male fangerkor? Jamen, det gør faktisk det, at jeg egentlig er uddannet lærer, og har arbejdet med klientellet selv. Okay. Og det er jo ganske søde og rare mennesker, de er bare trådt lidt forkert, og kommet lidt galt af sted. Og der er virkelig blevet sat i bur, ikke? Og de flere bliver faktisk sat i bur resten af livet, selvom de kommer ud om et år. Så har de den hængende for deres CV alligevel, da de var lige inde at besøge. Ja, okay. Det fængsel, de nu har været i, ikke? Men jeg arbejdede så med de her mennesker her, med kunsten, med maleriet, og havde en ganske rar fornemmelse med det. Og der mødte jeg så faktisk lige pludselig et billede i et blad, tror jeg, af en dame, som lavede sådan noget musik med nogle fanger, og de siger, hold det fast, det ser spændende ud. Ja. Så det tegnede jeg en skitse ud fra. Og så synes jeg altid, at Pinocchio var en god historie. Jeg har set Pinocchio masser af gange, sammen med min datter. Og så får jeg ikke bare få et billede af nogen, der står og synger, og det er fangerkor, og så er vi der. Så vil jeg gerne lægge nogle små historier ind, der ligesom åbner til flere allegorier af billedet, som spreder billedet på en måde, så der ikke er et entydigt budskab, at det her, det betyder lige præcis det der, eller det betyder masser af ting. Så der ligger flere historier, der ligger historierne mellem de enkelte, deres relation til hinanden og til hende, men der ligger også lige en historie her med Pinocchio. Og den har jo så den lille hensyn, der hedder til, når du ser et stjerneskud. Ikke? Altså, vi har jo alle sådan visioner og ønsker, så stjerneskud har vi lige præcis, eller stjernen, der When You Wish Upon a Star kom jo fra. Det kan jo være sådan en sang, jo, ikke? Så det kan være, det er den, de står og synger. Men den kan så også bruges til at sige, så tager jeg det kolde lys, der er blåt, og lægger blåt lys, der, og kombinerer det med gul lys fra stearinlysene, der så går op. Så jeg har flere lysvinkler, og jeg har flere temperaturer af farver, der lyser ind på det her billede, som gør, at billedet i sig selv allerede der bliver lidt spændende. Okay. Så Pinocchio, han sidder også i en slags skabestok, gør han ikke? Jamen, han sidder lige præcis i det bur fra ham, fyren, der havde hans dukketeater, der kørte rundt i verden, der er hestevogn her. Det kan jeg huske, den hedder. Ja, det kan jeg heller ikke. Men i hvert fald, det er jo klart en kopi af Walt Disney, og den har jeg jo ikke selv fundet på, så det er jo bare sådan en buk, vi lige putter ind, som en sidebemærkning til resten af billedet. Okay. Og for at den også passer ind, så den passer i størrelse og så videre. Det var måden at arbejde på, at jeg har tegninger og alverdens ting, som jeg så kører op, kører ned og får passet til. Jo, så stort skal det være, og så passer det i billedet. Og rummet som sådan, jamen, det er sådan, ser rum bare ud i mit hoved. Ja. Og hverken mere mindre. Og det bruger jeg til at sætte farver sammen med som baggrund, i stedet for at det bare skal være sort. Så jeg havde sorte billeder. Jeg havde folk, der har en figur i billedet, så den er så med godt malet, og så resten sort, og så jamen hurra. Det er ikke noget for dig, nej? Okay, godt. Okay. Jamen så lad os snakke lidt om det her dansebillede. Paso Doble hedder det, det er jo en dans. Ja, hvad foregår der her, Henrik? Hvad foregår der? Ja, der foregår det, at jeg igennem mange år har levet sammen med en pige fra Peru. Ja. Og gør man det i Danmark, skal man bare lige vide, at er man sammen med lever man med en pige fra det sydamerikanske kontinent, så er en mand en mand. Okay. Det er en macho, ikke? Det er det også i Paso Doble, der jeg ved ikke, om I kan huske fra. Det var lige fra den tid, hvor der var så meget i fjernsyn. Nu er det der igen, men med det her vild med dans. Ja, okay. Og de fokuserer altid på de her Paso Doble. Ja, men man skal kunne se manden i figuren og det maskuline træk. Ja, okay. Og så videre, ikke? Men der er bare det ved det, at når man så lever sammen ovenikøbet med sådan en sydamerikansk pige, og skal være en rigtig mand, så er vi i Danmark, og hun har fundet ud af det for længe siden, at der vasker mændene også op, ikke? Ja, okay. Så man skal være både macho, og man skal også lige være lidt blød på samme tid. Og det er ikke nemt. Så det røde tyrefægterklæde, det her er så lige skiftet ud med et viskestykke i stedet for. Ja, okay. Og så er der jo opvask over det hele, det er der altid hjemme også. Og vi står i sådan et gammelt dansk køkken 70'er-stil, eller hvad det må være, ikke? Og rundt omkring den danske kone her, som for øvrigt ikke har blomster i kurven, men har vasketøj i stedet for,
Så det er sådan en dagligdagens Basso-Doble, vi er i gang med her. Der er fuglene flagret op, ikke? Så hvis man undlader at kigge det ind i dybden og sige, det er helt ude bagved, så det kan være lige meget med hende, men betragter billedet som en flad ting, så er flagre fugle omkring hovedet på det. Det vil sige, at der er gang i, at verdens ting, det er ikke helt så stille og roligt. Det er ikke helt så kedeligt. Der sker noget her, ikke? Ja, der er også sus i skørterne, kan man se. Der er sus i skørterne, ja. Nemlig. Og så er det jo igen et farveeksperiment, som jeg har gang i, hvor jeg skal balancere med de her gennemsigtige farvelag for at få det til at fungere. Men i princippet meget enkelt billede, som sådan. Meget enkelt tema. Basso-Doble. Hverdagens Basso-Doble, ikke? Når nu du ikke bruger hvid på din palet, hvordan har du så fået de her hvide farver frem? Jamen, eller er det baggrunden, der skinner igennem her? Det er baggrunden for. Det er forholdsvis meget enkelt, fordi der kan jo skrabe noget fri med en skalpel. Men der ligger faktisk blå og orange, tror jeg. Udover her. Men det er bare så ultratyndt, så det næsten ikke kan ses. Og der hvor jeg så gerne vil have lidt mere højlys på, der er de ender at skrabe lidt med en skalpel for at trække den hvide frem. Ja. Men det er også billedet af et kultursammensted, ikke? Her tager et sydamerikansk par i et dansk køkken. Det kunne man også sige. Det kan man vælge at se, som man nu synes. At sige, jamen det her det passer ikke helt præcis. Det burde se helt anderledes ud, ikke? Men jeg er så jo, fordi at jeg jo er dansk, for meget bevidst dansk, men også har en stor bid af den sydamerikanske kultur med mig. Så meget af det, hvis jeg skal identificere mig selv med det her, så har jeg taget den mexicanske hat på. Men det er ikke så afgørende for mig, at hun ligner lige præcis hende, og han ligner lige præcis ham. Det er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med. Det er figurer, der repræsenterer noget. Det er figurer, jeg bruger til noget for at lave et billede, der udtrykker noget i sin helhed. Og figuren er en god undskyldning for at male billedet. Så der er ikke noget, det er et portræt af ham, og det er et portræt af hende overhovedet ikke. Det vi står foran her, det er jo noget helt andet. Eller er det? Ja, det ser jo anderledes ud, så det må jo være anderledes. Det er det også. Det faktisk var en bestillingsopgave, som jeg fik, hvor jeg skulle lave et billede over noget så drastisk som temaet Halabja. Og Halabja, det var en kurdisk landsby i Irak, som Saddam Hussein bombede med kemiske våben. Og der døde et par tusind mennesker i 1988. Og nu min bedste ven kommer fra lige præcis Kurdistan, Irak, og er komponist. Vi arbejder til sammen, og derfor får jeg sådan en opgave. Og jeg startede med at male nede på Akseltorv live for en masse mennesker, og det var vældig. Og jeg tog det så hjem bagefter og arbejdede faktisk på det i 3 måneder. Der var mange krav, det måtte ikke være religiøst betinget, og der var mange ting, der ikke måtte. Det var, de forventede nok at få et rigtig Henrik Saar billede, der sådan fyldt af farver. Og det blev det også. Efter 3 måneders kamp med billedet, stod det jo i den flotteste blå himmel og de flotteste farver, lige præcis som de andre billeder. Men problemet var bare, at jeg skulle male en katastrofe. Og selvom billedet egentlig var meget godt, så synes jeg ikke, at det var en katastrofe. Så ja, hvad gør man så? Så laver man en katastrofe. Så jeg malede hele billedet sort. Fuldstændig sort. Ødelagde hele billedet i sort, og familien troede, jeg var mere skør, end jeg var for mig. Og så begyndte jeg rent faktisk at gøre det, som jeg formoder må være sket, at man har gravet lige frem af asken bagefter. Så jeg tog en skalpel, og så begyndte jeg at grave mine figurer frem igen, under det der sorte der. Og teksturen var jo så tyk, så jeg kunne se, hvor de var henne. Okay. Der må ligge en der, og der må ligge en der. Så gravede jeg frem, og det var et vældig gravearbejde. Kom så frem til det her, og jeg har aldrig nogensinde været i Kurdistan, så jeg aner ikke, hvordan det ser ud. Så det var et dilemma, som punkt 1. Kurdistan, Irak, hvad er det? Jamen det er de bare de 40-20 røver, eller et eller andet. Ja. For jeg ved ikke mere, så jeg var dum og naiv. Lige så naiv som Walt Disney, så jeg malede nemlig Aladdin og Jasmin på et flyvende tæppe, som en lille kommentar ind i et billede også. Men som egentlig hører sammen med, at hvis amerikanerne virkelig havde ønsket at forhindre det der, så kunne de godt have gjort det. Det gjorde de så ikke, så de kørte noget Walt Disney-eventyr på det sted for.
Husene, det var sådan noget, som jeg har set i Peru, i bjergene. Det må jo se sådan ud cirka, og det tror jeg også, det gør der. Så kom vi så til den øverste del af billedet, og den øverste del af billedet ser jo helt radikalt anderledes ud i forhold til det her. Hvor det jo før var blå himmel, så malede jeg det, der hedder prima-teknik, som er en helt anden teknik, hvor man netop bruger hvid, og hvor man blander farverne færdigt på paletten først, så de er klar, eller tonerne, eller hvad det er. Mm-hmm. Den tone, jeg har blandet på paletten, bliver sådan op på lærredet. Og man maler kun én gang, og så knalder man faktisk sådan et helt billede af, og der er det vigtigt her at have sit temperament med, om man skal udtrykke virkelig det her, ens følelser for, hvad fanden er skidt af. Der er en, der har trykket på knappen, det må der være, ikke? Og han har været en ond fyr, så onde øjne på, ikke? Og, jeg fik lige baglæstårne med, men det er nu egentlig en stol, vi har her. Og så er tommelskruerne blevet skruet endnu mere på kurter, og så døden skal med også, og det var det sidste blad, der blev klippet, og der er nogen, der dolker, og jeg er lige selv med også, og jeg krakkelerede lige lidt. Det gjorde jeg som sagt også under processen, gik jeg stykker mange gange, fordi det er noget hårdt noget at sidde med, for det er jo virkelig liv, altså det er jo virkelig mennesker, der er døde over det her, så det var faktisk et svært billede. Men alt i alt kan man, tror jeg, skal man kigge på billedet længe, og så skal man prøve på at måske finde ud af, hvad der foregår. Men har vi alle sådan sin egen tolkning og sin egen indgangsvinkel til det her. Så jo, det er i princippet det samme billede som de andre billeder, men det er bare egentlig radikalt anderledes, der i, at jeg har ødelagt det hele.